Drejelige hjul på en Husqvarna 214 TC. Hjulen der er brugt af de originale fra Husqvarna af med legebøsninger. Selve rammen, der holder det hele, er lavet i rustfrit stål, hvor der er drejebøsninger, så det passer perfekt sammen. Også har smørnæbler på og et lille plastikkår for at tage mod vand og snavs. De originale, de er skåret af helt ind til rammen, og så er der lavet den her plade, som så går ned og dækker hullerne ind i den forreste ramme. Og det er så boltet på med 2 bolte til hver side. Det sidder i den nogenlunde den højde, som man kan se her. Og det mellemrum, der er til plastikdæksel her, så at det er til at få dækselet af stadigvæk for rengøring, og også når man skal have bordet op i serviceposition. Bagpå sendt en kraftig trekant på til at tage både opadgående og bagudgående kraft, hvis man kører imod noget eller hen over noget. Røret her, det er så bare sandblæst en gang efterfølgende, og så har vi fået en gang olie, så det egentlig fremstår i sådan en grå finish. Jeg har lagt det op, så det kan blive en god inspiration til, at det godt kan lade sig gøre at lave til sådan en Husqvarna 214 TC, og nok også andre modeller. Her der er det 94 cm klippebord. Men som I kan se, kan det sagtens lade sig gøre, og ment som inspiration.